faktisk slet ikke kigget, om der er en Lego-spil under vores Lego-sport. Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for Danny the girl is singing songs to me beneath the marquee. Overload. Stick knife, car chop, con job, boot cut. Skin that flick, she's such a little DJ. Get that quick, my street, but on the freeway. Turn that trick to make a little leeway. Beat that nick, but not the way that we play. Dogtown, bloodbath, ribcage, soft tail. Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for blackjack, dope dick, pawn shop, quick pick. Kiss that dyke, I know you want the whole one. Not on strike, but I'm about to blow one. Bite that mic, I know you never stole one. Girls that like the story, so I told one. Salford, mainline, cashback, hot top. Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for Danny the girl is singing songs to me beneath the marquee. Oversold. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for kissing in the mood, kissing in the mood, kissing in the mood.
Det var for lidt. Der var en pind. Ja. Nu ligger du i regn og mig over. Der var en pind. Nej, det var godt. Nej, du Så du godt, jeg kan snige udenom? Så du skal udenom. Så er det ikke ord, det siger noget til, du tog. Du lægger mere i vejen. Det kan ske, det her. Nej, det skal ret meget for mig til. Så kan man lige snælle. Så må vi have en slag til. Ja, det kan jo være. Det skulle være en chance. Den er god, den. Den er god. Nej, jeg skulle lige ud. Okay. Det var godt helt, vel? Nej, jamen, det er ikke noget, der er helt her. Nej, det var sgu helt, det der. det var godt nok. Det var uheldigt. Nej! Nej, hvorfor skulle du nødt til at ligge lige der? Fordi du skyder mig bare i. Det var alt møg for dig. Han er kassen med en øl der. Skal du have en brodersaks? Jeg får så rigtig ud. Nej! Den fandt jeg selv en dag. Så får du den igen. Så må det den runde være noget der. Det er nu eller aldrig. Yes. Yes. Så er jeg næsten hen til hjørnet. Så er den fremme. Nej, det er lige langt. Det skulle altså meget som er rent. Yes! Hold da op. Hold da. Hvad laver det? Du er faktisk så skal have 0. 5 år før. Det er Jørgen, mand. Ja, det er rejst hen med. Hold det, det er sgu lige. Jørgen. Ja, det er godt. Det er måske det der også. Ja, det var lige bruger. Det var lige bruger. Men altså, det var jo nummer 2, ikke også? Jo. Det er vist det. Nej, jeg har aldrig prøvet. Stå navn op derovre. Ja, så sætter vi... Stå navnet deroppe. Det kan jeg godt. Jo. Så må ude i bunkeren. Og så sådan kommer 1 og 2 om der er godt. Så vi dumt her. Det er godt ud. Altså, det var jo hold fast, du skulle skyde op. Jeg kunne lige skrive til begge to på en gang. Nå. Ja, de tager den af, de tager den af. Så er det. Så er han Lotte. Ja, Lotte. Nej, hvad er det? Hvad er det hold? Nu skal det holde 5. Ah, nej, det må du have. Det er vist.
Nej. Og det ses, nu skal der Karl Henrik lige i. Skulle dø nok med det. Nej. Jeg dø nok med dig. Og den skal jeg få den til. Jo, det var det. Jeg lægger lige sådan på Henriker her. Det var også nej for helvede, Torben. Er det da endnu værre, når nu Martin skal slå? Så Martin, nu tager du med alle tre ned. Der er jo ikke plads til så mange kugler i det lille hul. Jeg kan nok slå os begge to i. Det var Martin. Ej, det var godt. Det var fint. Og Torben, han skal have flere. Du kom jo også i, Torben. Det var godt. Det var faktisk godt. Det var fedt. Den var den, der var Jeg takker på foreningen. Ja, nå, jamen, altså, vi er samme hold, så det er... Vi har haft kun 2 slag hver, så mig. Skal jeg se, om jeg kan gøre på den tredje. Ja, Jo. det er fandme Jørgen, det der. Lidt for stort, Lars. Den er så ikke. Det er lækkert. Så du kan hurtigt være det samme. Hvorfor du også valgt? Hvordan er det så? Ja, det koster en slag, jeg slår op. Okay. Det koster, siger du. Det koster slag, jo. Det er nu. Nej, det skal det er græsbanen ude, jo. Det tror jeg ikke engang. Nej. Det holder for mig hjemme, det er mig. Jeg står der her med kuglen, men det var stået med læggen. Må man godt flytte pinden? Vi skal godt spørge. Ja. Nej, det tror jeg. Du må helst selv lave streger. Du er oppe på 4 slag, Torben. Nej, det var, nej, fandme, det var, ja, du kom på 4. Sådan. På 3, Torben. Du kom på 4. Altså styr på det. Ja, det tror jeg. Var du færdig, Martin? Ja, hun var færdig på det længe tid. Jamen, det har jeg også skrevet, ja. Der er kun Torben for mig tilbage. Ja. Sådan. Der er oppe på 3 slag. Han var godt klappet. Og så er den forbandede pind. Hvad? Ja. Ej, det var synd, Torben. Ja, det var fandme. Altså rummer han der ikke sige. Nu rammer han også i. Det gør ikke noget. Jeg hører det ikke noget. Så får du det ikke for det. Skal jeg ramme den ned? Han fik en på hånden. Ja, du har spærret den bort. Kom så, Sten. Så er det nu. Det er snart det, kan jeg være. Yes! Der bliver en hul nu.
Det var da jo utroligt, det kan jeg gøre. Så kan jeg så komme der. Er de kun 3 med det hold? Hvor er det lige? Hvad bliver det her derude? Sig da mig. Det var det, det skulle være. Det er fordi, jeg har så mange kræfter. Prøv at se mine arme, de er alt tynde. Ja, det er jeg glad ved. Det gør så ondt, når hun slår. Ja, det er jo rimelig godt. Det er også altid publikum, der er på. Det ligger pres. Det ligger pres, ja. Jeg tror, det var den. Så ligger vi i en klump der. Ja, nu skal jeg se, om jeg kan flytte den her uden, det går helt godt. Jamen, det kan du på. Jeg er mere bange for Martin. Ja, det er godt. Så er den der. Det er Torben, vi grejer med. Så er der ikke. Ja, mig. Ja. Det er fandme noget lort. Det vil jeg da med i vejen. Kunne du slå først? Jamen, slår du bare min i først. Det gør ikke noget. Det var fandme meget hjælp, du gav mig der. Øj, hjælp. Jamen, det var fandme sjovt, hvis jeg kunne ramme hans i. Ja, du kom ned på 2 sten. Nej. 2 sten. 2 sten. Du var nede på 2 sten. Det er lidt specielt, ikke? Det er med flaskerne. Den gjorde sig. Jamen, jeg går den der, ikke? Jo, Altså. Jens, du kunne også en på den. Ja, ja. Godt sten. Du nøjes med 4. Jeg æder også 5. Nu får det komme. Vi håber på de andre, det ringer eller det ligger derinde der. Hvor den skulle med. Det er spændende, om du skal med på skovtur, Lars. Nej, det trænger vi til. Du plejer at lave 2 på din runde herovre. Ja, det kan nås nu. Der mangler stadigvæk Og så er jeg ikke. Jamen, så er jeg vist godt nu. Her var den rødt fra i græsne herovre. Nej. Skal jeg tage en gul med ud? Der var du lidt for meget til højre. Er du vant? Det var en optimistkugle. Det var nok ikke, hvis du lige ramt lidt i hullet, så det var stadig. Sådan. Det var næsten hullet rundt. Du skal bare helt ned på stangen, siger noget. Helt ned på stangen, siger du? Der hjælper du. Ja, det er godt med dig. Du vil have ekstra kraft på. Se, hvor langt din den kommer. Det var ikke hårdt nok. Jeg var ikke langt nok ned på stangen. Den er god, Martin. Den er god. Det er jo nogle af alle de der dyr, der er lige der. Ja, de holder den op. De stemmer sammen, og så laver de den der. Sådan. Ej, det var sødt. Det var det. Hvis du kan slå det ind af, så er der ikke. Det er i 2 etaper, det her. Det er sjovt, de er med spørger. Det er den her ud kuglen. Så på den her over. Ja. Så ruller den selv. Så det går rundt. Ja. Der er jo ikke små i. Sådan. Psychic spy
Men ved du hvad? Du er så meget Kommer 2 år der. Ja, det er ekstra point, så. Der var en 2. Ja, det giver jo det samme uanset hvad det er for en, du bruger, ikke? Ja. Så vil jeg tage den. Jeg er 6'eren lidt, og så kan de andre også slå om, og så står en 6'eren, og så bare lidt træt. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Destruction leads to a very rough road, but it also breeds creation. An earthquake's out to a girl's guitar, that's just another good vibration. And tidal waves couldn't save the world from Californication. Hey, I surgeon very well to break the spell of aging. Sicker than the rest, there is no test, but this is what you're craving. But
know I will. You know I will. Ex-girlfriend called me up, alone and desperate on the prison phone. They want to give her 7 years for being sad. I love all of you. Hurt by the cold, so hard and lonely too. When you don't know yourself, my friends are so distressed and standing on the brink of emptiness. No words I know how to express this emptiness. I love all of you. Hurt by the cold, so hard and lonely too. When you don't know yourself. Imagine me taught by tragedy, release is peace. I heard a little girl, and what she said was something beautiful. To give your love no matter what, is what she said. I love all of you. Hurt by the cold, so hard and lonely too. When you don't know yourself. How long will I slide or separate my side? I don't believe it's been slitting my throat. It's all I ever. I heard your voice through a photograph. I thought that I've been brought up the past. Once you know you can never go back, I gotta take it on the other side. The centuries are what it meant to me. A cemetery where I marry the sea. A stranger thing that never changed my mind. I gotta take it on the other side. Take it on the other side. Take it on. Take it on. How long will I slide? Separate my side.
party started and she's in my bed. A candidate for the soulmate blend. Push the trigger and I pull the thread. I gotta take it on the other side. Take it on the other side. Take it on. Take it on. En gang imellem så trækker de dem ud og viser dem frem og kører ture i dem, og jeg skal komme efter jer. Det viser jo her for nyligt, at det faktisk var held i uheld, at man har gjort de her ting. Krigen i Ukraine gjorde jo, at vi for nyligt har doneret en masse Leopard 1-kampvogne til ukrainerne. Og dem har vi jo ikke selv kørt i over 20 år. Men nogle af de her ildsjæle, de har holdt liv i dem. Også i en sådan grad, at de faktisk kan skyde stadigvæk. Og vi bruger dem faktisk til åben hede nede i Oksbøl, hvor vi viser vores gamle materiale frem, og hvor de får lov til at skyde. Det er ikke fordi ukrainerne skal have de kampvogne, de her folk har husset. Men man har faktisk hivet dem ud og sendt dem til Tyskland, for at de kan komme til Tyskland og træne på dem. Så de bliver brugt som skolevogn i dag for ukrainerne. Og så er det så meningen, at det her store lager, I har hørt om, der var i Tyskland også, hvor vi havde nogle af 90 kampvogne, der skal opgraderes. Det er så dem, der kommer til Ukraine. Men det er altså ildsjæle som dem, der går herinde, der har været med til, at vi nu har skolevogne, ukrainerne de kan blive uddannet på, kan man sige. Så der kommer også en masse godt ud af det. Vi er placeret 2 forskellige steder her på kasernen med 30 køretøjer on kasernen. Det er så lidt, ja, 35 stykker. Ja, og vi er cirka 70 mand i foreningen, hvor at en 25 stykker af dem er aktive. Vi modsat almindelige museer, så er vi ikke helt så støve altid, fordi vi trækker ud i terrænet. Der bliver så både mudder og støver derude. Og nu holder vi i garagerne nu og er ved at klargøre til vores næste store show, som er åben hede, hvor vi er nede en gang om året. Det bliver udsat. Normalt er det i juni måned, men bliver udsat, fordi der har vi rigtig meget tørke, og der turde de ikke at smide 35.000 publikummer ind i den tørre lyng dernede. Åbenhed, der er vi nede med vores store kampvogne og får lov at skyde dernede, og så går det ind i alt. Men vores primære formål er at renovere og restaurere køretøjer, som har et eller andet tilhørsforhold til Aalborg Kaserner.
Så vi går og skruer i nogle biler, vi har lånt af forsvaret. Vi har dem på en kontrakt, der hedder 100 år med mulighed for forlængelse. Det er så godt nok sådan, at man godt kan kalde et køretøj tilbage, og det kan også blive omrokeret, hvor de siger, jamen dem vil vi gerne have over at stå på et nationalmuseum, fordi den har en eller anden historisk. Og så går der en eller anden periode fra, at de siger, at nu vil vi gerne have det, til at vi skal frigive det og sådan noget. Fordi der bliver lagt en huleste masse af timer i de her køretøjer. Vores Centurion, som står herovre, er der lagt en 6-7.000-8.000 timer eller sådan noget i. Den kom hertil som skrot, og vi brugte den 14 dages tid på bare at komme ind i den. Da vi i sin tid fik den, der var vi egentlig på vej ned efter en radio. Det er min far, der går herinde. Og vi blev sendt til Oksbøl Museet dernede og skulle hente en radio, som vi manglede på en anden bil. Og så spørger de så dernede, om der var andet, vi kunne bruge. Så siger den gamle, jamen sådan en Centurion, det kunne da være rart. Jamen kan ud og kigge, der holder noget derude, og det, jeg tror nok, det er fint nok. Men I skal selv sørge for transporten. Så vi kørte ud og kigge, og så snakkede vi med vores formand, og han synes også, det ville være en glimrende idé at få det bragt til Aalborg. Så vi fik fat i en civil vognmand, som kørte det herop på blokvogn. Og så brugte de en hel del timer, fordi alt var jo rustet fuldstændig sammen. Det har bare stået udenfor i 15 år eller sådan noget. Og så har der ellers bare lagt fast 5, 6, 8 mand og lagt og skrue på det og skrabt maling af og lagt og malet derinde med en pensel til lyserøde elefanter, når de gik ud derinde fra tårnet der igen. Og nu har vi et køretøj, som for første gang i 30-40 år eller sådan noget skal ud skyde i år. Det er i hvert fald mange år siden. Ja. Så det første skud, det blev aktiveret udenfor, fordi der må ikke være nogen inde i vognen, og der må ikke stå nogen på vognen. Nu skulle der måske et eller andet. Ja. Så det blev stort. Der er mange, der glæder sig rigtig meget til at høre det første skud, der går på den efter så mange år. Og bagefter, så skal jeg stå nede i siden af kanonen, så er jeg jo helst ikke der. Så, yes. Men vi er i gang med at bygge den op. Det er en gammel landrover benziner, som vi er i gang med at bygge op. Sådan at, så har vi kun 2 benzinkøretøjer. Vi har vores Centurion derinde, der er benzin, og vi har den her, som er benzin. Og det er også en englænder. Så de 2 skal køre lidt sammen. Så, og det var en, vi bytte den væk med, når jeg gav skræmme. Det var en lidt hvide landvåg. Ja, det var rigtigt. Ja. Det var sådan en hvid UN, der stod på. Og så var der så nogen af, det var Garde-Husarme. De har en masse af de hvide UN-biler. Og så ville de gerne have den, og vi var ved at kigge på den, altså mange var rustet op på det. Sådan noget. Så man kan se, det gad lidt rigtig meget. De her så sådan en som den her, og så står en anden en heroppe, den skal så bytte væk til andet. Så det, vi er nødt til sådan ind imellem gå og bytte nogle ting. De har for mange af dem, ikke også? Så vi har så en. Så den skulle gerne have ud og køre til næste sæson. Så kører den med os. Så håber vi hjem igen. Ja, det gør. Her har vi det er en G4 ambulance. Det er nogle gamle PMV 113, der er blevet bygget om. PMV 113, det er sådan en, som der står der. Den er på tanken. Hvis de er kommet udenfor,
Og der er nogle kasser herovre, så du ser, når du går over på de træer, så har du en kasse op. Det er fordi, de må ikke have brændstof, de må ikke have ammunition ind i, når de er udsendt. Så har man, ribbet dem fuldstændig indvendigt. Der kommer en ny motor ind, og der er kommet ret i stedet for gammeldags styrestænger. Der er kommet gummibånd på, så du kan overhovedet ikke høre, når den kommer kørende sig ud på vejen i stedet. Du kan høre motoren af. Så. Hvor stærkt kan den køre? Vi må ikke køre mere end 40, men der kan godt køre mere. Det er nok heller ikke sjovt at være derinde på våren. Jo, jeg super, det er fint. Okay. Men altså, når du kører ud i terrænet, så hopper den noget. Den er så også blevet forlænget af vejhjulet mere på. Ja. De hjul, der er nede under bælterne. Ja, fordi den er skåret over, og så er den hævet, jeg tror, der er ikke 70 cm. Det er noget i den retning, de har. Og så er de bygget op ovenpå. Men hvis du får lidt krøvet det her, så kom til Danmark, de siger 67. Så gammel er den. Den sidste, den her, den har gjort, den har kørt i slipperedskab på Bornholm. Der brugte de dem derovre. Så, og nu er der kun nogle få stykker der, så de er kun i museum nu. Der er ikke flere forsøg. Alle sammen er væk, og resten er sendt østpå. Så de er der. Husk på nogle år siden, nu er vi nede på Viborg-kanten, der var simpelthen sådan en snestorm, det var måske 20 år siden. Ja. Men der var der så en fødende kvinde fra Møller, der blev fragtet på sygehuset i sådan en, de kom. Den type derovre. Dem har de, Gardosan har en, og Holstebro har en som ambulance, eller som sanitets-PV kalder det. Og det her, det er mere en ambulance. Så du kan godt se med borgere. Ja, det er nøjagtigt. Der er jo alt. Ja, der er meget mere, altså der er meget mere, hvad hedder det, medicin og alverdens ting herinde. Så den her, den er blevet bemandet. Altså, vi har 2 på den her, og det er de ambulanceredder i det daglige. Så de ved, hvordan de, altså, hvad det er. Ja, men det er ikke, altså vi skal ikke bruge, men altså de kan så bedre fortælle om, hvad de forskellige ting og lyder og instrumenter og alt det der ting. Det er noget af det, vi gør, når vi er til udstilling, hvor så er der folk med, der fortæller om de der ting. Vi kender, altså os andre, vi kender bare sådan lidt overflade, lidt af det hele. Så de kan mere gå ind i det. De er nørdede. Ja, og der kan jeg, når vi kommer ind til vores gamle censuren, der kan jeg gå ind og fortælle en hel masse, og det kan Johnny, som der står der, det kan han også. Det er Johnny, der kører det centralt, så det er hans område. Staring straight up into the sky. Oh my, a solar system that fits in your eye. Macrocosm, you could die but you're never dead. Spiderweb, take a look at the stars in your head. Fields of space kid.
klar. Ja, den bruger vi også selv. Vi er lige omkring det 70 alder også, der er på den her vogn. Har han været på kursus, eller hvad er det? Jeg ved da simpelthen ikke, hvad der skete. Hvad gider han ringe efter brandvæsen? Nej, det må så være. Prøv at skære den helt ned. Ja, det skal du. Det bliver du nødt til. Du er nødt til at lade dem blive deroppe. Ja, vildt, det er vildt. Det er ikke det. Jeg har det op i den klokke.
two favorite allies. Fully loaded, we got snacks and supplies. It's time to leave this town, it's time to steal away. Let's go get lost anywhere in the USA. Let's go get lost, let's go get lost. Blue, you sit so pretty west of the one. Sparkle like with yellow icing, just a mirror for the sun. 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 These smiling eyes are just a mirror for. So pretty west of the one. Sparkle light with yellow icing, just a mirror for the sun. Just a mirror for the sun. Just a mirror for the sun. These smiling eyes are just a mirror for. These smiling eyes are just a mirror for. Your smiling eyes are just a mirror for. Jeg har fået lov til at være den, strenge, men retfærdige dommer, fordi jeg var den eneste, der var der på stedet, da de spillede Krøl, som ikke selv spillede. Så det burde jo borge på, at der ikke er lavet snyd eller nogen ting. Så. Men der var 4 hold, der spillede i år. Det kan være, jeg lige skal sige, at hold 1, det var Leif og Margit og Ove og Kenneth, og hold 2, det var Lotte og Karl Henrik, Jørgen og Jytte, og hold 3, det var Else og Torben og Martin og Sten, og hold 4, det var Pia og Lars og Henrik og Ole, som så fik lov til at træde til, fordi der ligesom manglede en for at kunne lave et fuldt hold. Og fulde var vi ikke. Nå, det var ikke. Nej, hvor kedeligt. Så, men traditionen tro, så plejer vi vist at nævne holdene fra den gale ende, eller hvad man skal kalde det jo. Ja. Så den flotte fjerdeplads for holdene, det gik til hold 3 med 148 flag.
Og tredjepladsen, den gik til hold 4 med 146 slag, så I se, de var tætte. Det er de 2 næsthold faktisk også, men den flotte andenplads, den gik til hold 2 med 134 slag. Og det betyder jo så, at det var hold 1 med 131 slag, der de kender vandt turneringen i år. Så du vil gerne se Leif og Margit, Ove og Kenneth herovre. Ja, det er fint. Man skal være en vinder. På den måde. Ja. Uden slede, ja. Det var godt, vi havde gerne. Det var meget lige, altså. Ja, det var. Der var gevaldigt huller i hans. Det var flot. Det er godt nok flot. Jeg tror, du skal Det er ja. Hvad skal vi det? Vi skal klappe. Malene. Tak for. Nå. Vi skal love det. Så er der præmie til den med færreste slag og laveste score. Jeg vil sige, at der har godt nok været skarp konkurrence. Egentlig, så var der 4, sådan med en lille twist, så var der faktisk 4, der havde 30 slag. Men der var så en, der fik lidt hjælp fra oven, tror jeg, eller fra en medspiller. Og det var Jørgen. Der var en, der slog ham i hul på hul 12, tror jeg. Så der var med, gik han kun fik 29 slag, hvor han ellers lige stod der og skulle have 30. Så Jørgen, vil vi gerne se heroppe. Ja. Så kan det være, Jørgen, du skal røbe, hvem det var, der hjalp dig. Kan du huske det? Hvem stod der i? Det kan du ikke huske? Nej. Og jeg kan ikke se det ud af slagsedlen, men en af de holdkammerater må det jo være. Måske var det Lotte. Ja, det må det nok have været. Hun kan nok huske det. Og så er jeg hjulpet 3 gange. Ret godt gået, så. Det er fordi, jeg kan se her på, der er der en, der har slået nummer 4 slag for dig, fordi de har tænkt, jamen det fik du. Så den lige streger ud igen. Og det er så fordi, at du er blevet hjulpet i hul på en eller anden måde. Det siger meget tak. Hvad siger du så? Det mener jeg, at jeg bliver voldstændig. Ja, så er der også tradition for præmie til den spiller, der laver flest hole-in-one. Det plejer at være Sten. Men Sten, hvad skete der for dig i år? Jamen, sidste år er det ikke, hvad der skete. Okay. Sidste år var det Lars. Ja. Og der er faktisk, jeg var lige ved at tro, der skulle have været lodtrækning. Så tænkte jeg, så kunne det være, at det var den spiller, der spillede på det hold, der havde flest hole-in-one. Men der er altså også 2 hold, hvor de har lavet 4 i alt. Og så var det så Ole og Karl Henrik. De har begge 2 lavet 2 hole-in-one. Sådan. Så Ole han trækker sig selvfølgelig til fordel for Karl Henrik. Nej, er det brødrene på den der?
Nej. Hvem er du som sponsor? Jeg har sgu ikke en sponsor på dig. Så er der en præmie til den med de fleste slag, altså højeste score. Jamen altså jeg vil sige, der var et par stykker, eller 3, der sådan var i, hvor jeg tænkte, de ser ud til at være i rimelig skarpe konkurrence om dem, der skal have den her. De 2 af dem, det var så Pia og Else, som havde 41 hver. Men så til min meget store overraskelse, så var der altså en af dem, der slog den med noget mere end et my. Lars. Så vi må nok bede dig om at komme op og Det var lige nævnt. Ja, det havde jeg flest. Nej, det var... Tak for. Det er jo ikke på en måde. Så, men Ole han påstår godt nok, at med de resultater, altså især Lars selvfølgelig, at så kan det godt være, at der var nogen, der burde tage en træningsdag op inden næste års konkurrence. Men altså, I er velkommen igen til næste år. Tak. Tak for det. Så må vi se, der var nogen, der tror det, som I har forbedret sig i løbet af de her år, I har spillet over, men vi tror nok, vi måske et eller andet sted derhjemme i gemmerne har slagstederne. Så må vi se, om vi kan få fundet ud af det til næste år. Men ellers så er det jo også lige, det er jo kun for sjov. Scar tissue that I wish you saw. Sarcastic Mr. Know-It-All. Close your eyes and I'll kiss you, 'cause with the birds I'll share. With the birds I'll share this lonely view. And with the birds I'll share this lonely view. And push me up against the wall. Young tuck girl in a push-up bra. Falling all over myself to lift your heart in case you're here. 'Cause with the birds I share this lonely view. With the birds I share this lonely view. With the birds I share this lonely view. Blood loss in a bathroom stall. A southern girl with a scarlet draw. A wave goodbye to Ma and Pa, 'cause with the birds I share. With the birds I share this lonely view. With the birds I share this lonely view. Soft spoken with a broken jaw. Step outside but not to brawl. And autumn sweet wind, call it fall. I'll make it to the moon if I have to crawl in. With the birds I share this lonely view. With the birds I share this lonely view. With the birds I share this lonely view. Scar tissue that I wish you saw. Sarcastic Mr. Know-It-All. Close your eyes and I'll kiss you, 'cause with the birds I share. With the birds I share this lonely view. With the birds I share this lonely view. With the birds I share this lonely view.
Men så vil jeg jo gerne lidt mere. Nej. Nej. Så. Ja. Så jeg kører med Jørgen. Det er min køreklub. Og så har jeg så Bliver han rigtig fra? Hvor sådan noget sødt. Jeg er blevet hjemmehejlet. Så det er sådan lidt fuldtidsbeskæftigelse. Lidt mere. Men jeg har rigtig det. Jeg er medarbejder under mig. Så kan være, vi ses næste år. Det kan være, vi ses næste år. Det er værd altså ude, hvis tit sker der jo det, du har jo været kendt ansigt i huset. Den der, den der, den nyere. Sometimes I feel like I don't have a partner. Sometimes I feel like my only friend is
is the city I live in, the city of angel, lonely as I am, together with... Du har jo selv nogle af de her lidt specielle videoer. Hvordan startede den? Jamen det startede i 2006. Mens flere og flere jo vælger elbilerne til, er der altså endnu nogen, der fortsat i den grad værner om de ældre benzin- og dieselbiler. Mange af dem mødtes i dag for at dele deres interesse og nostalgi omkring de op til 75 år gamle biler. På række står nypudsede biler med en hel del år på banen. Runde instrumenter med alt, hvad der skal være. En typisk radio fra 1952. Hvad skal være det her? Det skal der jo være. Det var nødvendigt. Og så er der cigartænderen herovre. For biler er ikke bare biler. Det er nostalgi. Det er noget, du finder aldrig mere. Ved Brovst holdt man i dag for første gang åben hus for veteranbiler. Den er fra 1948. Og det lokkede flere bilentusiaster til. Jeg får at vise den frem og hygge med alle de der, for at sige alle også originaler, ikke også? For jeg er sådan lidt original også, det kører de gamle biler, ikke også? For som veteranbilejer og arrangør af træffet, har Sten Rode Møller også en klar holdning til de gamle bilers fremtid. At det er utroligt nødvendigt, at politikerne de forstår, at det er en levende kulturarv, som vi egentlig er kustoder for. Og så er jeg bange for, at enten bliver de skrottet, eller kommer på museum. Og det er jo ikke der, det hører til. De hører til på landevejen. Og så nær Lykken stemlede kuglerunde forlygter og aflange bagpartier sammen. Det er jo sådan noget, der samler folk, ikke? Altså, de elsker jo at snakke om biler, ikke? Altså, det er bare sådan, det er bare dejligt, det synes jeg. Arrangørerne af træffet har der heller ikke kun én veteranbil, men 4. Så det er meget hyggeligt. Det seneste køb er der også yndlingen. Buick 8 fra en Riviera fra 1958. Jeg synes, han er mega fin. Jeg synes, der er sådan lidt torpedoagtigt over ham og sådan lidt raket også. De gamle biler kan nemlig noget, de nyere bare ikke kan. Vi kan godt lide noget, der larmer. Og når vi kommer kørende ud af vejen, og vi møder nogle folk, så smiler de og hilser og tænker, ej, sådan en har min farfar haft. Og glad smil. Og det er det, vi godt kan lide. Tilbage i Brovst er man heller ikke helt tilbøjelig til at skifte de gamle biler ud. Hele den der, nostalgiske genkendelsesglæde, som der er ved det, den kan du altså ikke købe i en Toyota. Eller nogle af de andre, eller en elbil, eller et eller andet. Altså det, nej, det er det virkelig ikke. Henrik var ikke med. Nej, jeg kunne ikke være med. Det er ikke der, jeg var med til. Nej, tak.
Okay.